godt det her. Ego, oh, er det godt? Godt er det Ego! Hopla. Så skal jeg bare sparke den ind. Ja, det er sådan en svær del af det. Kammerater Ego her, hvis de kan begynde at finde... Rigtig fine pasninger. Lasse Berg, der sætter angrebet. Og godt kommet i feltet det her. Nordli med forsøget. Svinger Kickenborg ud i parade. Nordli agent. Lasse Berg her, så skal de... Ind om det her. Nordli ind i straffesparksfeltet, og så Kammerater måske to i gange. Tordner den over først ind. Ja, fejlslagende udstød. Igen Lasse Berg Jonsen, der bare... Altså, de giver ham alt for meget plads. Der skal jo en mand på ham hele tiden. Og så den her lidt sjove... Helt til uset simning med betegnet som. Ja, ja, men den dukker nok lige op. Kommer ind her. Prøv at se, hvor elegant. Mange gode aktioner. På ræd fra Lasse Berg Jonsen. Det er også godt det her spillet i øvrigt. Kalle Sø kan komme ind til afslutning. Sparker her. Og snart forbi. Ja. Men sat i gang af Berg Jonsen og Kalle Sø, der kan komme ud og... Med fuld skridtlængde her. Til. Nej, det er godt Lyngby-angreb det her. Storm det. Godt spillet tilbage. Det er et fornemt angreb, havde fortjent. Philip Bundgaard. Tre mål har han noteret sig i den her 3F Superliga-sæson. Og de trængte også til at pippe det lidt op og foran Randers FC. Ja, altså. Kællesø, godt spillet indenom det her. Ankersøn tilbage. Åh! Oh! Thomas Berg kan endelig...